Goddag, og velkommen til. Mit navn er Jonas, og jeg er eventmanager i Nordiske Medier, og vi starter om et øjeblik. Men det er godt at se så mange allerede, der er kommet ind. Det er fantastisk. For lige at dele den her skærm her, mens de sidste lige kommer ind. Så lige der. Og det er altid spændende. Og vi tænker, vi starter her om 5 minutters tid, måske lige 6 minutter, så de sidste kan komme med ind. Og så skal jeg nok introducere jer til, hvad der kommer til at ske på vores lille webinar her. Sådan allerede nu, til jer, der sidder og venter i spænding, så kan I scanne den her QR-kode, vi har nede i hjørnet, og læse om turen, hvor allerede mange af de praktiske oplysninger vil være, og også både priser og hvad turen sådan vil indeholde. Super spændende. Nu går Bo sidder lige ved siden af mig, så jeg sidder også lige og holder lidt øje med hans skærm, om hvor mange vi er efterhånden inde. Men der er jo stadig rigtig god tid til. Og I er selvfølgelig velkommen til at stille os nogle spørgsmål undervejs, og der kommer jeg til at gentage et par gange, men der er sådan en lille chatfunktion oppe i toppen, man kan trykke på, og så kan man stille spørgsmål ind i vores Q&A, som vi tager her til sidst i programmet. Og jeg kan se, at der lige så stille kommer flere og flere ind. Det er jo fantastisk. Og velkommen til jer flere. Vi kommer nok til at sige det et par gange, men det er jo dejligt at se, at vi lige så stille kommer ind i det alle sammen. Super. Og så til jer, der lige er kommet ind, så mit navn er Jonas. Jeg sidder som eventansvarlig i Nordiske Medier, også, og sidder og arbejder med både vores almindelige events, men også vores webinarer herinde. Og det her, det er vores første webinar, vi afholder sammen med China Experience den her gang, og det er med Motormagasinet, hvor vi kommer til at snakke lidt om den udvikling, der er i Kina inden for autobranchen. Hvis I vil læse mere om turen til jer, der lige er kommet ind, så kan I scanne den her QR-kode, der er nede i hjørnet. Og så starter vi lige om et øjeblik. Når vi lige så stille at komme ind, kan jeg se her. Og velkommen til alle dem, der lige er kommet ind her til sidst også. Vi har stadig lige et par minutter at løbe på. Jeg sidder og lukker en masse ind her. Hvis I allerede nu har nogle spørgsmål, så kan I trykke på chatfunktionen oppe i hjørnet, og så stille spørgsmål inde i vores Q&A, som er de spørgsmål, vi kan svare på i slutningen
af webinaret. Og velkommen til jer nye. Og der kommer flere ind, nu kan jeg se. Jeg kommer også til at gennemgå det her med et øjeblik, men til de af jer, der lige er kommet ind, så kan I jo læse mere om turen ved at scanne den her QR-kode. Men I vil efter mødet også modtage et videolink, hvor I også kan se hele præsentationen. Ja, det ser super godt ud. Folk de kommer ind nu. Jeg ser her. Vi giver den lige 2 minutter mere, og så starter vi lige så stille og roligt. Og det er fantastisk. Jeg kan fortælle, at webinaret kommer til at vare de her 45 minutter, og vi vil have besøg af Bo, og så kommer Peter også og fortæller om selve turen og den udvikling, vi har derovre i Kina. Og det bliver også vildt spændende, og så har man så mulighed for at høre mere om turen til allersidst også, og stille spørgsmål undervejs. Jeg skal lige se her, jeg sidder lige og holder øje med tiden på det også. Men det ser rigtig, rigtig godt ud. Og vi er lige så stille ved at være der. Jeg giver den lige 1 minut mere, og så tænker jeg, at jeg begynder lige at forklare lidt om, hvad der kommer til at ske. Men til alle jer, der lige er kommet ind nu, så er I jo velkommen til at lige at scanne den her QR-kode, hvor I kan læse om de praktiske oplysninger om den her Kina-tur, I kan tilmelde. Og ellers så kommer vi også til at gennemgå det her om et øjeblik. Mit navn er Jonas, og jeg er eventmanager på Nordiske Medier, og sidder og arbejder tæt sammen med Bo i forbindelse med det her projekt for Kina. Og jeg tænker, at vi er ved at lige så stille af respekt for alles tid, så starter vi lige om 30 sekunder. Og jeg går lige så stille i gang nu. Rigtig hjertelig velkommen til det her formiddagswebinar, hvor vi skal snakke om, at Motormagasinet har tanker og ambition om at rejse til Kina og se fremtidens autobranche. Mit navn er Jonas, og jeg sidder som eventmanager på Nordiske Medier. Hvis I vil læse om turen allerede nu, mens I sidder og bliver ført igennem de næste 45-50 minutters webinar omkring turen og det, der kommer til at ske, og alt det, der sker i Kina i øjeblikket for autobranchen, så er I velkommen til at scanne det her, den her QR-kode, der er nede i hjørnet. Og det gør I simpelthen bare med jeres telefon og kamerafunktionen. Så kommer I direkte ind på siden og kan læse det der. Så skal vi lige se, om jeg kan få vores præsentation til at starte her. Dagens program, det er, at jeg byder lige velkommen her de næste 2 minutter og introducerer, hvordan I ligesom stiller jeres spørgsmål. Og bagefter så kommer Bo, som er redaktør på Motormagasinet, og præsenterer lidt brancheindsigt i, hvordan at udviklingen er i øjeblikket, især rettet mod Kina. Og så har vi Peter, der kommer på og fortæller lidt om fremtidens bilmarked, især i Kina, og hvordan det hele ser ud her. Til allersidst så samler vi alle spørgsmål i vores Q&A, og så slutter vi af derefter, og kigger også på, hvordan det rent praktisk hænger sammen med naturen. Skal vi se her, jeg skal lige have den en gang her. Og Q&A'en, det kan I se nede i, enten kan I klikke jeres Q&A eller chatten op i hjørnet af Teams, og ellers så kommer den frem nede i hjørnet. Og der stiller I bare spørgsmål, og så skal vi nok svare på dem til allersidst, og eventuelt også lige i chatten, alt efter lige, hvor mange spørgsmål der kommer ind. Vi optager det her webinar her og lægger det ud på vores hjemmeside, og vi sender også et link til det efterfølgende. Og jeg vil selvfølgelig opfordre jer til at stille alle de spørgsmål, I måtte have, både til turen, men også bare generelt, så skal vi nok forsøge at besvare dem. Og dem vil vi ikke nå at svare på i det her webinar,
der følger vi op med en opsummering bagefter. Men nu begynder jeg at skal give teten lidt videre over til Bo. Og ja, hvis du starter ud, Bo, med at fortælle, så velkommen til. Så hopper jeg lidt af her. Ja. Det er nok første gang. Et øjeblik. Sådan. Godt. Godmorgen, det går formiddag alle sammen. Jeg hedder Bo Christensen, og jeg er redaktør på Motormagasinet. I dag der skal vi høre om en læserejse, en tur til Kina, som vi har taget initiativ til. Og jeg vil egentlig sige, at ideen er egentlig startet også med min egen interesse. Sikkert som mange af jer, der sidder og lytter med her i dag, så har jeg lyst til at komme ud og se og opleve udviklingen ude i Kina, for overhovedet at kunne forstå det. Og jeg tænker, at mange af jer har det på den samme måde. Det vi vil tage ud og se på, I kommer til at høre meget mere om det lige om lidt, det er selvfølgelig elbiler, det er selvkørende biler, det er kunstig intelligens og automatisering. Alle de ting, der virkelig rykker i Kina. Der er ikke nogen tvivl om, at Kina er og i endnu højere grad bliver drivende for den teknologiske udvikling inden for bilbranchen. Det er verdens største bilmarked, så alene af den grund, så vil de simpelthen være en af de store driver. Tanken med at tage derud, det er jo både at kigge på alle de muligheder, som det byder på, og det byder selvfølgelig også på nogle trusler. Så man kan jo man kan tage derud både med det formål at kigge på nogle muligheder for sin forretning, og også kigge på, jamen, hvad er det, vi er op imod, så man selv ved, hvordan man skal forholde sig til det. Mange af jer, der sidder og lytter med her, I enten importerer, sælger, reparerer, leverer reservedele til eller udstyr til biler, leaser biler, forsikrer biler. I er sådan set fra et bredt udsnit af bilbranchen, som Motormagasinets målgrupper og læsere og abonnenter er. Så det synes jeg er super spændende. I sig selv synes jeg, det bliver interessant også at have en gruppe med, som netop er sådan fra hele branchen. Vi har allieret os med de bedste eksperter til at strikke sådan en tur sammen for os, altså som har, nu kan Peter Lisbyg lige præsentere sig selv lige om lidt, men som har langtidserfaring ude i Kina, har boet og arbejdet der i lang tid og har arrangeret mange af de her ture før, har rigtig mange af de her interessante kontakter, som skal til, fordi vi skal jo ud og netop altså se bilfabrikker, tale med bilproducenter, alle de her ting, hvor man kommer ind og ser nogle ting, som man ikke bare som turist lige kan være ind og se. Så ja, derfor har vi hooket op med China Experience og Peter Lisbyg, som nu gerne vil fortælle lidt mere om, hvad det er, vi har planer om. Ja, tak, Bo. Glimrende. Og tak Peter, for, jeg tænker, du overtager nu. Det gør jeg meget gerne. Tak for den fine introduktion. Jeg skal lige sikre mig, at I kan se mine slides her, inden jeg kommer alt for godt i gang. Det formoder jeg, at I kan. Jamen, tak for introduktionen, både til dig, Jonas, og til Bo, og tak for tilliden i forhold til samarbejdet. Ja. Er der tekniske udfordringer? Jonas? Ja, du er på nu. Det er bare en fejl. Ja. Beklager. Okay, det er i orden. Godt. Glimrende. Jeg skulle være helt sikker på, at alle var med. Så det her, det er planen. Det er det, vi lige skal igennem her de næste 40-45 minutter. Og som Bo nævnte, så har vi jo arbejdet med Kina i efterhånden 20 år i regi af China Experience, og jeg vil sige, de sidste 5-6 år har jeg selv personligt dykket rigtig meget ned i jeres sektor, i temaet omkring den revolution, som sker inden for bilindustrien, fra at det har været almindelige benzin- og dieselbiler til elbiler, og nu faktisk til selvkørende teknologier, fordi det faktisk allerede
der Kina befinder sig. Så det, jeg skal fortælle lidt om i dag, og det, som vi kan komme ud og opleve for alvor for i virkeligheden fuldt ud at begribe, hvad der foregår, det er en revolution, som er med til at ryste det, som er cirka 18-20% af global industri, fordi det er det, som er bilindustrien. Det er meget, meget afgørende for konkurrenceevne, for prisdannelse, for arbejdspladser i Europa og i USA, og der har Kina altså givet den gas over de sidste mange år. Så det er det, vi skal tale lidt om. Det her, det er vores agenda. Jeg vil tale lidt om, hvad er grundlaget for, at Kina er kommet dertil, hvor de er til at starte med. Så vil jeg fortælle lidt om, hvad der foregår i markedet specifikt. Og derefter lidt mere omkring transaktionen fra almindelige elbiler og til selvkørende teknologier, hvor Kina nu prøver på at tage nogle spædestik til at være de første til at implementere det her i en skala. Som sagt, hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så tror jeg, at Jonas kan hjælpe mig med at kuratere det, og så får vi løst det på en rigtig fin måde. Og til sidst, så fortæller jeg også lidt omkring turen til oktober, hvor jeg selv har den kæmpe fornøjelse at være med til at facilitere og åbne dørene til nogle af de mest interessante virksomheder i Kina overhovedet. Om det er selve producenterne, om det er underleverandører, om det er tyske bilproducenter, som sidder lidt i en klemme og er udfordret i øjeblikket i forhold til det her, så får vi indsigter fra hele branchen hele vejen rundt. Det er det, der er planen og meningen. Godt, så skal vi se, om jeg kan få lov at køre videre. Yes, det kunne jeg godt. Ultrakort, China Experience, som jeg sagde, vi har været i Kina, boots on the ground, siden 2005, hvor jeg selv flyttede til Kina første gang og etablerede forretningen. Og det vi egentlig laver, bare for ultrakort lige at tage ind i konteksten af det, vi laver skræddersyede forløb som det her for mange forskellige brancher, industrier og virksomheder, så det kan også være nogen som Legos bestyrelse, eller det kan være Novo Nordisk device-afdeling, som beder os om at skabe nogle særlige indsigter for dem i forhold til det kinesiske marked. Så vi er sådan meget nicheorienteret. Over de sidste mange år er det selvfølgelig meget drevet af kunstig intelligens, produktionsautomatisering og AI og alle de ting, der sker på højteknologi i Kina, hvor Kina nu er førende på implementeringen i hvert fald i forhold til den store industri. Og så laver vi en årlig tech-tur, som mange af jer måske også har hørt om, så det er ligesom vores univers ultrakort. Men det, som det i virkeligheden drejer sig om, og det, som det også drejer sig om i dag, og også fremadrettet i forhold til vores tur til oktober, det er jo det her med at komme ud og opleve fronten, opleve det allerfremmeste af teknologien, så man virkelig ikke bare ser, hvad foregår der lige nu, men også kan fremskrive, hvad der kommer til at ske over de næste 3-5 år. Og der er Kina et kig ind i fremtiden, lige præcis i jeres sektor, fordi de har været voldsomt progressive i forhold til at udvikle teknologien og satse på præcis det her område. Og det her, det er sådan bare for lige at tegne billedet op ultrakort. Det er her, vi står ved udgangen af 2024. Kina er blevet den største producent, de er blevet det største marked, og de er også nu blevet den største eksportør. Og det er derfor, at det, der foregår i Kina i forhold til prisdannelse, i forhold til konkurrenceevne, og når vi kommer til at snakke om det lidt senere, også i forhold til, hvordan man producerer biler, hvor automatiseret det er blevet, så er det meget, meget toneangivende. Man kan sige, fra nummer 1, som er Kina lige nu, og så ned til nummer 2, der er der nogle forholdsvis stærke alliancer, særligt mellem den tyske og den kinesiske bilindustri. Det vil jeg også komme tilbage til. Og så kan man sige, fra nummer 1 til nummer 3, nemlig USA, der er man i gang med at splitte det hele fuldstændig ad. Jeg tror ikke, vi skal snakke så meget om Trump i dag. Ham hører vi rigeligt om i virkeligheden i hverdagen. Men det er nogle af de ting, der foregår lige nu. Så amerikanerne er ved at løsrive sig og prøve på at skabe deres egen bilindustri. Og det er voldsomt udfordrende for dem, fordi mange af de spare parts, der kommer ind over grænsen fra Mexico, det er faktisk kinesiske dele, som de skal bruge for at gøre en Ford-bil 100% færdig og slippe den ud af produktionsbåndet. Så det er det, vi hører om i medierne hver eneste dag, så det behøver vi ikke at bruge så meget mere tid på. Ultrakort. Den her dagsorden, vi skal tale om i dag, nemlig det mikrokosmos, som bilsektoren er, det er faktisk en lille del af en meget større agenda, som handler om, at Kina nu
er en grøn supermagt. Det er blevet endnu mere tydeligt i forhold til USA og positionen nu med Trump ved roret, at de har trukket sig på Paris-aftalen og andre ting, og Kina moser frem med ny teknologi til meget billige priser, ikke mindst til det globale syd, hvor de vinder kæmpestort indpas. Så det vi taler om i dag, det er en del af en større bevægelse, hvor der er grønne takter, og det som måske kan være lidt opløftende i den her lidt hårde konkurrencesituation, som det er lige nu, det er, at Kina ser faktisk ud til at toppe deres CO2-udledning i dag. Kina er jo den største udleder af CO2 globalt set, fordi 2/3 af deres CO2-output kommer faktisk fra industrien, hvor hvis man vender det om og kigger til USA, så er det 2/3, der kommer fra privatforbrug og 1/3 fra produktion. Så det er den dynamik, som man både i USA nu forsøger at ændre på, men også det, som gør, at Kina har et rigtig stort output i dag. Men pointen er, at Kina ser ud til at toppe i år, og det betyder faktisk, at verden måske kommer til at toppe i år. Det hører vi ikke særlig meget om, fordi vi hører ikke så meget om, hvad der foregår i Kina, men det er faktisk ualmindeligt positivt. Som jeg sagde før, så har jeg beskæftiget mig med teknologiudviklingen i Kina over de sidste 10-15 år, særligt i vores forretning. Over de sidste 5-7 år rigtig meget det, der sker inden for bilindustrien. Og hvis vi lige går cirka 2 år tilbage, altså til foråret 23, fordi det var første gang, hvor den vestlige bilindustri besøgte Kina til de store autoshows, efter der har været coronanedlukning. På det tidspunkt boede jeg selv i Kina og var meget tæt på det, der foregik der, besøgte mange af de her virksomheder lokalt for at forstå, hvordan udviklingen var. Og jeg taget de her 2 billeder med for lige at karikere, hvad det var, der skete på det tidspunkt. For det der skete, det at Apple virkeligheden trak sig fra en kæmpestor milliardsatsning, som de havde lanceret og arbejdet på over 10 år, samtidig med, at deres umiddelbare konkurrent i det kinesiske marked, Xiaomi, som vi ikke hører så meget om, men det er også en stor producent af gadgets, mobiltelefoner, wearables, alle de devices, man skal bruge i sit hjem, de gik faktisk ind i bilindustrien. Og der var sådan mange, der tænkte, kan de lykkes med det? Det virker meget halsbrækkende, man spreder sig over rigtig mange ting, men de er altså lykkedes ualmindeligt godt med det, og jeg kender flere, jeg har haft med i Kina over de sidste år, som sammenligner den her med en Porsche. Det er ikke en Porsche, men det er en rigtig fed bil til en meget, meget billig pris. Det man kan spørge sig selv, det er, hvorfor lykkedes det for Xiaomi, og hvorfor gik Apple ud af det her marked? Fordi Apple er jo et superbrand, som er meget, meget større end Xiaomi. Min tese er, at Apple gjorde det rigtigt, for Apple havde indset, at der var for store dele af forsyningskæden, som de ikke havde kontrol over. Fordi det er kineserne, der sidder på hele forsyningskæden i forhold til elektrificeringen. Det kommer vi tilbage til. Helt grundlæggende så kan man sige, at det, som har skabt det her store push i bilindustrien i Kina, det er faktisk helt tilbage til den plan, som vi kigger på her, nemlig Made in China 2025-plan. Det er også noget, vi kommer til at gå meget mere i dybden omkring i forhold til vores program i Kina, for ligesom at forstå, hvad det er, der er sket her. Men kort sagt, så kan man sige, at tilbage i 2014, så besluttede Kina sig for at ville være ledende inden for 10 forskellige industrier, når vi nåede frem til 2025. Det er jo så der, vi befinder os nu. Og man kan sige, at på mange af områderne har de faktisk opnået deres mål lang tid før 2025. Blandt andet på batteriteknologi, på elbiler, hvor de nåede deres mål allerede for 3 år siden, de mål, som de opsatte i 2014. Så det her, det er en del af en større plan, en større industriplan, som faktisk har den tyske industriplan som forbillede, og de har så lavet en overlægger på den. Og der, hvor vi befinder os nu, det er måske en lille smule kontroversielt for nogle af jer derude, men det er ikke desto mindre faktuelt validt og korrekt. Kina er simpelthen førende på langt de fleste af de teknologier, som vi skal bruge i verden for ligesom at komme et sikkert og bedre sted hen og et grønnere sted hen og sikre klodens overlevelse. Og hvis man skærer det en lille smule ud i pap, så kan man sige, at ud af 65 store teknologier i verden, så leder Kina nu de 57 ud af de 65. Så den oversigt, som jeg har sat op her, den er på ingen måde karikeret eller biased eller noget. Den er ret nøgtern i forhold til nogle af de teknologier, som I alle sammen kender til. AI ligger naturligvis i toppen, fordi den er meget bærende. Den er integreret i hele den store Made in China 2025-plan, og alle de virksomheder, som vi besøger i Kina, har alle sammen AI på dagsordenen. Når vi spørger dem, om vi kan høre noget om AI, så siger de, I kan ikke undgå at høre noget om AI, fordi vi arbejder med AI dybdegående i vores strategi.
hver eneste dag. Og på det område, der er Kina langt foran på implementering. Så det er en af de interessante ting, når man tilgår de her ting, og vi ikke hører så meget om de her ting i Kina, at her er Kina virkelig bærende og langt foran. Det, som også er interessant, når man kigger på flagene her, det er jo, at der er en stor asiatisk dominans. Koreanerne er godt med, japanerne er forholdsvis godt med, og så er amerikanerne og tyskerne med, hvis man skal sådan, tegne det lidt op. Og det er klart, kineserne fører på mange af tingene, USA ligger lige efter, og så kommer Asien som et kraftcenter for mange af de her nye teknologier. Så det er også værd at bide mærke i. Så tog jeg lige den her slide med, for jeg synes, det altid er vigtigt at lige få forklaret lidt omkring AI. Vi skal ikke snakke meget i dybden omkring AI i dag, men vi kommer ikke til at undgå det helt, når vi taler om nye teknologier. Kina er nu et sted, hvor de også laver fornuftig regulering. Faktisk regulering, som ligger på samme niveau, og i nogle tilfælde over den regulering, som vi har lavet i EU, men som ikke er fuldt ud implementeret endnu. Så det er bare lige for at sige, for jeg møder ofte den modsætning, når man taler omkring de her ting, at det er fordi, der er statssubsidier, og det er fordi, de er kopieret, og det er også fordi, at de ikke har nogen regler i forhold til AI. Og det er bare vigtigt lige at korrigere det at sige, det er faktisk nogle fornuftige regler i Kina i forhold til AI, som I kan se. Hvis man for eksempel går online i dag og ser content der, så kan man faktisk se, om det er AI-genereret content, altså om det er en robot, en virtuel person eller andet, som genererer det her content. Så de har en forbrugerbeskyttelse, som faktisk er fuldstændig fornuftig, og som EU i princippet kunne have lavet. Men vi har et andet billede af, hvad Kina er for en størrelse, på grund af, at det er diktatur, en etpartistat, men i virkeligheden gør de faktisk nogle ting, som er forholdsvis fornuftige. Alt det her med det her store tech-gap, som er opstået, det er faktisk det, som er grunden til mange af de ting, som Trump nu buller frem med. Fordi der er opstået et kæmpestort teknologigab. Vi har simpelthen lagt for mange æg i den kurve, der hedder Kina. Det har vi både fra europæisk side, og det har vi i særdeleshed også fra amerikansk side. Det gør Trump så op med nu. Og det kan man have mange holdninger og meninger til, men det er det, der sker lige nu. Så verden er ved at flytte sig, så der er nogle tektoniske plader, som ligesom forandrer sig fuldstændig. Og det drejer sig meget om teknologi. For dem, der har adgang til teknologi, de har også økonomisk magt og måske også militær magt. Så vi har USA og Kina lige nu, som står meget hårdt over for hinanden. Og jeg tror, vi har kun set toppen af isbjerget i forhold til, hvad der kommer til at ske på tariffer i forhold til Kina. Der kommer en stor bølge her i starten af april, det har han allerede annonceret. Og Kina er hovedfjenden. Så vi skal lige holde tungen lige i munden, når vi analyserer det her, fordi Europa er Europa, og vi har ikke 100% de samme interesser, som USA har længere. Det er meget tydeligt for enhver. Men vi er heller ikke interesseret i at kaste alle vores æg i en kurv med USA, så vi står i et sted nu, hvor vi faktisk både skal samarbejde og konkurrere med Kina, og det er en disciplin, som virksomheder derude skal mestre, særligt den tyske bilindustri virkelig skal mestre. Så det er et interessant tema, som vi også kommer til at tale lidt mere om, men ikke går for meget i dybden med i dag. Så er der det helt overordnede tema omkring elektrificering. Og lad mig bare gøre det fuldstændig klart. Det er den 4. industrielle revolution, og som jeg nævnte før, det vi taler omkring elbiler, det er en del af det her store tema, og det tema, det ejer Kina, fordi de har råstofferne, de har produktionscapabilities, og de har teknologierne til at løfte de her nye teknologier frem. Det kommer med nogle konkrete eksempler på lige om lidt i forhold til nogle af de forskellige brands, men det er bare vigtigt at slå den del 100% fast, at det er her, vi befinder os. Hvis vi skal sætte det op på en formel, så kan man se her, at det er inden for solceller, det er inden for vind, inden for batterier, elektrolyse, varmepumper. Jeg kunne blive ved, der er mange forskellige kategorier. Men alle de teknologier, som er grønne, som skal sikre, at kloden ikke brænder af, der har Kina satset massivt over de sidste 10-15 år, og de er nu blevet markedsledende på rigtig mange af de her ting. Hvordan er de kommet dertil? De er kommet dertil ved at have en meget klar strategi af den her store masterplan Made in China 2025. De har selvfølgelig også både kopieret, i nogle tilfælde også stjålet IP fra vestlige virksomheder. Men vi troede faktisk, det stoppede der. Vi troede, at kopihistorien var historien. Og nu kan vi så se, at kinesiske virksomheder faktisk også har innoveret videre og kommet på forkant, og endda har skabt et markant gap på teknologi på nogle bærende områder, som vi også skal bruge. Og det er det, der udfordrer i Europa og USA i øjeblikket.
For at give det et twist og fortælle lidt om, hvad der foregår sådan ved eksemplets magt, så kan man sige, jeg tror ikke, der er mange af os, der sidder og tænker, at vi om 5 eller 10 år skal kunne flyve på ferie til Middelhavet om sommeren i sådan en Airbus 320-lignende flyvemaskine, som flyver på batterier, altså på el. Men det er faktisk teknisk muligt. CATL, som er verdens største batteriproducent og står for knap 40% af verdensmarkedet, de har annonceret, at de ved udgangen af det her årti kommer til at have teknologi, som gør, at man kan flyve i en flyvemaskine af den størrelse, som kan tage de her cirka 300 passagerer med en flystrækning omkring 5 timers flyvning. Så vi er et nyt sted i forhold til, hvad teknologien rent faktisk kan. Og det er så båret af de nye teknologier, som er semi-solid eller full solid state battery, som vi kan ikke nå ned i detaljerne omkring det i dag, men det er ligesom den næste kategori for at oppe produktiviteten og density på batterierne. Så spørgsmålet er, nu har vi haft det her lidt inde på livet af os i løbet af de sidste 2-3 år. Havde vi haft det her oplæg for 3 år siden, så var der sikkert mange af jer, der sætter og ryster på hovedet og tænkte, det manden han siger, det er fuldstændig håbløst. Men jeg tror, I alle sammen er med på præmissen nu. Det er det her, der sker. Og hvordan kommer det her så til at se ud, når vi kigger en lille smule længere frem? Vil det her fortsætte? Vil det blive stoppet på nogen måde? Og det er ikke fordi, at jeg er tilhænger af den løsning, vi har nu, eller sidder billigere kinesisk teknologi mere end noget andet. Faktisk så begræder jeg meget, at de tyske producenter lider, som de gør, fordi de har sovet i timen desværre. Men jeg har faktisk en rigtig stærk tro på, at europæiske bilindustri nok skal komme efter det, men de skal igennem nogle hårde år nu for at catche up. Og det har jeg også nogle konkrete eksempler på. Hvis vi så zoomer ind på det kinesiske marked, så er det kinesiske marked toneangivende, fordi det er 64% af det samlede salg af elbiler, som skete sidste år, det foregik i Kina. Og som I kan se på data herover, så er Kina et fortsat vækstmarked, hvor der er andre markeder, som ikke går lige så stærkt. Der er også nogle, der går endnu hurtigere, nogle af de nye markeder naturligvis. Hvis vi kigger på andre kategorier inden for eldreven transport, det kan være tohjulede scootere, det kan være lastbiler og busser, så er vi oppe i et segment, der hedder 95, 96, 98%. Så det vil sige, produktionskapaciteten og biler på gaden, der sidder Kina markant på de markeder. Der er stort set ikke konkurrenter i markedet af nævneværdigt. Nu kommer der nogle nordiske, noget Scania, nogle tyskere og andre, som også kan noget, og de kommer selvfølgelig ind i kampen, men det er også delvis båret af forsyningskæder, som ligger i Kina. Jeg har taget nogle friske tal med til jer for lige at karikere, hvad det er, der foregår. Det her det er salgstallene fra februar måned. På salget af biler i Kina, og nu er det sat op i en formel med procenter, og der kan I jo se, at BYD er en markant størrelse af en kæmpe gigant og solgte altså 320.000 biler i Kina i februar måned, som er langt den største. Men det, der også er interessant, det er, at Geely, som jo er dem, som ejer Polestar og Volvo, og købte den del og mange andre bilselskaber for mange år tilbage, det er faktisk den hurtigst voksende bilkonglomerat i verden i øjeblikket. De har altså virkelig fart på, også i særdeleshed, kan man sige, uden for Kina. Så det er 2 vigtige spillere, som man virkelig skal holde øje med. Hvis vi skal prøve at sammenligne BYD en lille smule med for eksempel Tesla, som vi også alle sammen hører rigtig meget om i øjeblikket, så solgte Tesla det laveste antal biler i Kina i 2 år i februar måned. De solgte kun 30.600 biler. Og det er helt klart, at de er på en deroute, og der er nogle stemmer i vores del af verden, som selvfølgelig har udfordringer i forhold til det, der foregår politisk i forhold til Trump og Musk. Det kan være en historie, men jeg vil argumentere for, at fundamentalerne faktisk også taler for sig selv. Tesla har ikke udviklet biler nok. De har kun 2 bærende modeller i Kina. Hvis vi skal sammenligne dem med for eksempel BYD, så har BYD lanceret 126 nye modeller siden
2021, og på samme tidspunkt har Tesla lavet 2 upgrades på allerede eksisterende modeller. Så der kommer simpelthen ikke ny innovation, det går alt for langsomt, der er for få produkter på hylden, og konkurrencen er blevet enormt hård. I øvrigt så er de første 15 på den her liste her, med undtagelse af Tesla, som ligger på en 6. 7. plads her, de er alle sammen kinesiske. Så de tyske spillere, om det er Audi, om det er Volkswagen, om det er BMW eller Mercedes, så ligger de altså længere nede på listen nu. Og det hænger sammen med den her udvikling, nemlig det faktum, at benzinbilsmarkedet i Kina er mere eller mindre punkteret kollapset. I juli måned i år var det turning point, og siden det er det virkelig accelereret. Og det den her graf egentlig bare viser, det er, at salget af elbiler og hybridbiler stiger markant. I februar måned voksede markedet med 80% i forhold til februar sidste år. Så markedet er stadigvæk i forholdsvis stor vækst, men benzinbiler og dieselbiler er i næsten frit fald. Og det hænger sammen med, at nu er man kommet til et punkt, hvor prisdannelsen og det at kunne charge sin bil forholdsvis hurtigt ikke længere er et issue. Så det er simpelthen et spørgsmål om, at de kinesiske husholdninger, for dem kan det ikke betale sig at købe en benzinbil. Det er simpelthen noget, som forsvinder ud af markedet lige om et øjeblik. Og det er meget markant og toneangivende, at så stort et land som Kina, som er verdens næststørste befolkning efter Indien, at de faktisk kan gå ind og sætte standarden for, hvordan vi skal indkøbe transport over fremtiden. Og det er faktisk det, der foregår. Lige kort omkring, hvad det er, der er foregået i markedet. Jeg lader punkterne stå, så har I det til senere i forhold til at gå tilbage og kigge på det. Men nogle få punkter, som jeg synes er væsentlige oppe i toppen, de her drivers, som jeg har sat op. Kina har sat de her meget klare mål, som lå i 2025-planen. Det har vi allerede hørt om. Så ved vi også, at der er statssubsidier involveret i rigtig stor stil, og det er fuldstændig korrekt. Så lad os bare tage det med og sige, at det er en del af puljen. Det kan være gratis land, det kan være R&D-ingeniører, som man får billigere, det kan være direkte statssubsidier i kontanter i forhold til udvikling eller andet. Der findes mange forskellige former for det her. Men det er vigtigt at forstå, at det her det er kun et delelement af, hvad der har gjort, at den kinesiske bilindustri er blevet så dominerende og så massiv, som den er. Det er også båret af innovation og højteknologi, hvor de faktisk er kommet foran. Så har man haft sådan en dual carbon credit mekanisme, som har gjort, at man over de sidste mange år har favoriseret dem, der har solgt og produceret elbiler. De har simpelthen fået carbon credits, altså kontanter for at producere de her biler. Uagtet om det er en tysk bilproducent, det kunne være Volkswagen eller Audi, det kunne også være Tesla. Så de har hver år kunne gå til Beijing og dokumentere, vi har produceret og solgt så mange biler i Kina. Ergo skal vi have så mange penge tilbage. Og for Tesla har det været i mange år flere milliarder, som er røget direkte ind på deres bundlinje, som er penge, som de har fået fra Beijing, fra statsapparatet. Dem, som så producerer en benzinbil i Kina, de har skulle betale den samme kvote, og det har været sat i en struktur på en børs, hvor man har kunnet handle de her carbon credits. Og det har været med til at flytte markedet og intensivere, at forbrugere, producenter og alle gik i en grønnere retning. Og det synes jeg er meget inspirerende og interessant at se, at man faktisk har kunnet gøre det her i en skala, og det er det, der har flyttet markedet markant. Og det er jo konkurrenceparametre, som Kina har, fordi de har så stort et hjemmemarked, fordi der er så mange mennesker, at de har kunnet styre det. Og så er der selvfølgelig elementet af kopiering og subsidier og de her negative ting, som selvfølgelig også er i mixet. Ja, det er den ultrakorte version af det, men det får lige at give en idé om, hvor vi rent faktisk står henne. Så er de som sagt også beskyttet de lokale spillere, som jeg siger her. Tesla var de første, som fik lov til at producere deres helt egen fabrik, uden at det var et joint venture. Man ændrede reglerne tilbage i 2022, da Tesla startede med at producere på deres i øvrigt ekstremt succesfulde fabrik med det største output, de billigste priser, den højeste kvalitet af alle deres fabrikker i verden. Så det Kina også kan, hvis man ser på Tesla-forretning som helhed, det er, at man kan gøre tingene bedre, smartere, billigere og hurtigere. Og det er interessant, og det er blandt andet det, I skal ud og se på. Så er der hele den del omkring ladeinfrastruktur, og det stikker af i Kina. Der er massiv løsninger på ladeinfrastruktur, men der er også nye løsninger, som jeg skal komme tilbage til om lidt for at vise, hvad er det så, man har gjort for os at imødekomme den her charging anxiety, som folk måske måtte have. Det er også vigtigt at forstå, at de bilproducenter, som kommer og konkurrerer med jer i Europa nu, det er dem, som har klaret sig igennem nåleøjet.
For 3-4 år siden, så var der måske 300-400 producenter i Kina. Nu er vi nede på omkring 65 seriøse spillere. Og mit bedste bud er, at når vi fremskriver 2, 3, 4 år, så er vi nede på 15 kinesiske, måske kun 8-10, som virkelig kan klare sig globalt. Og det er den udvikling, vi ser. Så der er en voldsom stor konsolidering. En konsolidering, som foregår mellem brandsene, mellem udenlandske og kinesiske brands, sågar mellem amerikanske og kinesiske brands. Så der opstår nogle nye partnerskaber, som man slet ikke havde kunnet forestille sig, inden det her det ligesom stak af. Og på min venstre side her, der har jeg sat et kort op og krydset af på nogle af de brands, som er røde i svinget, som ikke længere eksisterer, som ikke har klaret skærene. Og på den højre side kan I se Kinas eksporttal, som stiger markant. Og det er særligt sådan nogle brands som BYD, hvor det stikker helt af. Altså deres væksttal i slutningen af året i Brasilien for eksempel lå på 380%. BYD er ved at bygge deres 3. fabrik i Europa nu. Det er et tydeligt tegn på, hvilken retning det går i. Så de her partnerskaber, synes jeg er væsentligt lige at dvæle lidt ved, fordi jeg ved, at der sidder mange af jer, som også repræsenterer nogle af de her tyske eller amerikanske bilproducenter. Og de har simpelthen lavet en erkendelse af, at vi er kommet bagefter. Jeg har selv hørt det fra Volkswagens egen mund, fra deres CEO i Beijing, som ligesom har sagt, vi er nu kommet 3-5 år bagefter. Vi har været nødt til at alliere os med nogle spillere for at komme ind i gamet igen. Og det er den ukomfortabelhed, som de vestlige brands og også i nogen grad de japanske bliver nødt til at tage ind over den næste tid for ligesom at komme med, fordi teknologigabet det er blevet for stort. Så de bliver simpelthen hægtet helt af, hvis de ikke søger samarbejde. Og det er interessant, fordi når EU-kommissionen går ind og laver tariffer på det europæiske marked og siger, nu skal vi prøve at beskytte de europæiske spillere, en super god og fornuftig plan for at sikre vores industri, vores arbejdspladser og vores tyske brands for eksempel, jamen så har det faktisk haft en lidt modsat effekt, fordi de kinesiske eller de tyske brands, de har faktisk været nødt til at skabe endnu stærkere alliancer til deres kinesiske alliancepartnere for at oppe deres produktivitet, sænke priserne, gøre tingene hurtigere. Bare for at give et eksempel, så er strategien for Volkswagen lige i øjeblikket i Tyskland, i Kina, at de skal være 40% hurtigere og 30% billigere. Og meget af det kommer til at foregå via produktion af biler på XPeng's platform, brug af XPeng's autonomous driving capabilities, deres operation system, deres CC og mange andre ting. Så de kommer til at lancere en horde af nye biler på det kinesiske marked. Det sidste tal, jeg hørte, det er, at de inden for de næste 2 år kommer til at lancere 26 nye biler fra forskellige brands i Kina fra Volkswagen-koncernen. Så det er meget, meget massivt pres, der kommer tilbage sammen med XPeng på den her bølge her. Stellantis og Li Auto er et andet godt eksempel. Der er selvfølgelig også andre eksempler, men der er alliancer, som er nødvendige for at klare sig. Så synes jeg, det er vigtigt lige at måske nævne ultrakort lidt omkring BYD, fordi de er så stor og vigtig en spiller. Og det, som BYD for alvor er lykkedes med, det er, at de har ligesom sagt, vi er nødt til at skabe et prispunkt, som er attraktivt i markedet. De ligesom angrebet markedet nedefra, hvor Tesla ligesom har taget markedet ovenfra og lykkedes. De er egentlig lykkedes rigtig godt begge to med de forskellige strategier. Og det man gør i BYD, det er jo egentlig, at man har bygget en virksomhed, som udgangspunkt var en batteriproducent. Det vil sige, det er en kemiproducent inden for batterier, som så er begyndt at bygge biler efterfølgende. De startede faktisk med at lave batterier til iPhones og Samsung og andre gadgets, og så lagde de bilproduktion på senere i processen. Og det betyder, at engineering capabilities i forhold til at lave de her batterier her, der er de så langt frem, og de har faktisk lige lanceret nu 5-minute charging, som fordobler eller halverer hastigheden på charging i forhold til Teslas bedste løsning lige i øjeblikket i markedet. Så det her med at have 5-minute charging, som ligesom har været sådan et benchmark i markedet, hvem kommer først med det? Det tyder på, at BYD og måske Geely via Zeekr er nogle af dem, som kommer først ud med biler, som kan charges ekstremt hurtigt og bygger den her infrastruktur til det.
Så er det også interessant, at sådan nogle som BYD, de har været meget, meget sene til at forstå hele konceptet omkring selvkørende teknologier, at man har et cockpit, som kan håndtere forskellige ting. Der har de været meget sene, fordi de netop har været drevet af det her med batteriteknologien. Så for 2 år siden sagde man, nu sætter vi et team op, og i dag sidder der 5-6.000 ingeniører udelukkende og arbejder på autonomous driving capabilities i BYD. Og de er lige for en måneds tid siden kommet med en meget, meget interessant udmelding om, at de nu tilbyder de her self-driving features i alle deres bilmodeller for alle deres brands gratis. Man kan altså diskutere, om det er gratis eller ej. Der er jo en pris på varerne, men udgangspunktet er, at de kommer ud og disrupter markedet i forhold til de forretningsmodeller, som vi ser derude, som blandt andet Tesla har, i forhold til at sælge de her self-driving capabilities, så man kan købe sig op og få en opgradering og kan håndtere nogle flere ting. Så de er meget disruptive i den måde, som de agerer på. De har stor volumen, stor egenproduktion. Det er cirka op til 80% af en færdig BYD, når det er det ypperste, som er i egen produktion. Og det gør selvfølgelig, at de kan styre de her forsyningskæder bedre, og de frem kan levere det til en pris, som er markant billigere. Så har jeg skrevet DeepSeek, eller det står i overskriften her. Det synes jeg måske kunne være interessant bare lige at touch en lille bitte smule ved det, fordi DeepSeek er allerede, selvom det er meget nyligt, det er faktisk allerede blevet integreret i flere biler. NIO har integreret det, BYD har integreret det, Great Wall har integreret det. Vi har nogle af de store tyske producenter, som også er i gang med at integrere det i deres løsninger på deres biler i Kina. Så den her integration i forhold til at gøre tingene lettere for forbrugerne, når man sidder i bilen, det er noget, der går ekstremt stærkt. Godt. Det jeg gerne vil prøve at vise nu, skal vi se om jeg kan få den her video her til at køre. Det kan jeg godt, og den her også. Skal vi se. Jeg kører lige 2 samtidig, og det er fordi I er lidt kvikkere end gennemsnittet. Så skal vi se her. Godt. Den jeg har i midten her, det er et eksempel på, hvor man er kommet hen i forhold til at lave autonomous driving capabilities i kinesiske elbiler. Nu det her tilfælde, det er en NIO, men det kunne også have været en XPeng, en Li Auto eller nogle af de andre kinesiske elbilproducenter, for de har alle sammen, eller de fleste af dem i hvert fald, in-house produktion af de her softwareløsninger. De laver underkøbet deres egne mikrochips også. Og der er de kinesiske virksomheder anderledes i deres udviklingsfase i forhold til mange af de vestlige virksomheder, fordi vi er meget core-fokuseret, hvor de kinesiske hoved breder sig over en større del af deres samlede værdikæde, og den vej igennem sikrer over tid, at de har kontrol over det og skaber en bedre og billigere prisdannelse i markedet. Men det, som eksemplet her viser med NIO-bilen her, det er, at den kører hen og swapper sit batteri. I har sikkert hørt om den løsning, som NIO har, hvor man kan skifte sit batteri. Man kører hen i sådan en vaskehalslignende ting, og så bliver batteriet simpelthen skiftet. Og det betyder, det er, det her det sparer tid for forbrugeren. Det er ekstremt user-centric. Så forestil dig, at man kommer hen til sit yndlingsshopping-mall, man skal ud og handle eller et eller andet, og så står der 2 andre biler foran, som også skal ind og skifte batterier. Det tager jo cirka 2-3 minutter, mens man sidder i bilen, så er batteriet skiftet, og så kan man køre videre med en fuld battery pack. Men hvis man ikke vil vente på det, så kan man bare parkere sin bil, og så kan man sætte den i kø ind i appen, og så bliver bilen faktisk automatisk plukket af den autonomous driving capability, som er deres AI hos NIO, bliver kørt ind, batteriet bliver skiftet, og bilen bliver så parkeret igen. Og det foregår alt sammen 100% autonomous. Og det her, det er interessant for dem, der kigger på alle de ting, der sker i forhold til robotaxis, fordi her har vi faktisk en løsning, som kan køre døgnet rundt 360 grader, som er fuldstændig selvkørende, fordi den selv kan sikre, at den også får tilført ny energi og kan fortsætte med at køre videre. NIO har nu udrullet omkring 2.500 af de her swapping stations i Kina og kæmper for, at det er deres løsning, som bliver mainstream. Så samtidig med, at vi har det her race til 5-minute charging på almindelige charging guns, så har vi et battery swap race i Kina, hvor NIO er en dominerende spiller. Geely har været det, men er koblet sig på NIO's del nu, og så har vi CATL, som er verdens største batteriproducent, som også er ved at lave deres egen løsning, men er kommet sent ind i gamet, men har store finansielle muskler. Så det er meget interessant, hvem der kommer til at vinde det her game i virkeligheden.
Hvis vi kigger over til højre, så kan I se, at dronen fra EHang, som vi også har med i programmet, og som vi faktisk skal ud og flyve i her til april på vores tech-tur, det satser vi selvfølgelig også på, at vi skal til oktober. Det er i hvert fald vores håb og vores ønske. Jamen, de laver selvflyvende biler, som flyver selv. De er batteridrevne. Det kræver ikke pilotcertifikat eller noget. Den kan flyve afsted med 2 passagerer. Den kan flyve de her 300-400 km i distance forholdsvis hurtigt. Så det er sådan et slags Uber inden for low altitude airspace, og det er et marked, som fuldstændig stikker af i Kina lige nu, fordi det er det første tidspunkt i industrien i forhold til green mobility, hvor Kina kommer først med nogle af de her nye løsninger. Så det satser man altså afsindig meget på. Så det er bare for at sige, at de ting, som vi taler om i forhold til autonomous capabilities, selvkørende teknologier, hvor den store gevinst, hvis vi kigger på CO2 i forhold til forbrug, hvor meget man rent faktisk bruger de her biler og sådan noget, det er faktisk der, den store effekt ligger. Der er Kina altså rigtig langt fremme, og de kører nu test på robotaxis i 350 forskellige byer i Kina. Så når man lander i Beijing, i Shanghai, så er der forskellige dele af byen, hvor man faktisk kan køre til med en robotaxi og booke den direkte fra lufthavnen. Så det er en løsning, som allerede nu findes. Så det er meget inspirerende. Vi ser, om vi kan komme videre herfra. Det tror jeg godt, 5 minutter. Ja, så her har vi et andet eksempel, som er en af de ting, som vi også skal prøve på vores tur til oktober. Det er i Beijing, hvor vi er ude at køre i nogle af de her robotaxis. I det her tilfælde er det Baidu's løsning fra Baidu Apollo. Baidu, det er jo den virksomhed, som egentlig er en slags Google, kan man sige, i Kina. Så de har mapping og AI og data på alt, GPS, tracking på alt i Kina, og de laver så de her self-driving taxis. Og som I kan se, der sidder ikke en fører bag rattet, der er selvkørende busser i miljøet, så der er flere forskellige sådan, ting, den skal forholde sig til. På den tur her er der også en cykel, som kommer modkørende, som Lasse her fortæller. Lasse er robotingeniør, det er ham, der har udviklet Universal Robots robotarm. Han var med os på tech-tur for et års tid siden, og var ret imponeret over det, der skete. Jeg synes, det var ret fedt. Noget af det, som også er lidt vildt, og vi er næsten ved vejs ende, det er det, der sker inden for produktion. Og det tror jeg er meget, meget væsentligt for jer at forstå i forhold til at se, hvad der kommer til at ske som det næste. Det her, det er billeder fra en produktion af elbiler hos Zeekr, som er en del af Geely's ecosystem. Og de laver produktion i de her såkaldte dark stores, hvor bilproduktion foregår, om ikke 100% automatiseret, så noget, der nærmer sig det. Så det er altså robotter, og ikke bare robotter, som fungerer ligesom en enkeltstående enhed, men faktisk også robotter, som er i stand til at samarbejde med andre robotter. Det har jeg et eksempel på her. Det er en robotvirksomhed, som hedder UB Tech, som ligger i Sydkina i Shenzhen. De har nu lavet nogle løsninger, også for Zeekr, hvor de her robotter, de samarbejder i enheder i mindre teams, hvor de har intelligent samarbejde på flere forskellige områder. Og det virker måske en lille smule på månen, at vi ser det her, men det her det er faktisk noget, som allerede foregår. Vi har også tyske bilproducenter, Audi, BMW, ved jeg, aktuelt har robotter i deres produktion, altså menneskelignende robotter, som har arme og ben, som glider ind i produktionslinjen og laver quality control og andre ting i forbindelse med deres produktion i Kina. Så det her det er noget, der allerede foregår, allerede sker, og det er også et symbol på, hvordan den samlede prisdannelse bliver. Så kan man spørge sig selv, hvorfor i alverden gør man det her i Kina? Kina har for få folk. Lad os bare tage den, det kan vi snakke mere om på turen, men pointen er, vi har en demografisk udvikling i Kina, som gør, at kineserne er nødt til at oppe deres produktivitet ved at bruge ny teknologi, ellers så kan de simpelthen ikke få tingene til at gå op. Så det er der, vi befinder os. Det var den meget hurtig gennemflyvning af et meget, meget stort tema, som der er rigtig mange flere ting at sige om, og som vi kan dykke mere ned i konteksten af på et senere tidspunkt. Det jeg gerne vil gøre nu, det er at godt lige tage ind i programmet. Det her det er den struktur, vi har sat op, som er modellen for, hvordan vi gerne vil gennemføre vores program i Kina i oktober.
Som sagt, så er jeg selv med til at lede og facilitere programmet fra start til slut. Vi har vores team derude af dygtige folk, som hjælper os og sørger for, at servicen er i orden, og maden er god, og bussen er der til tiden, og alting spiller. Så det bliver joyride for jer, hvis I vælger at tage med os. Og strukturen er sådan helt overordnet. Vi starter med 2 dage i Shanghai, hvor vi flyver ind til. Så tager vi toget fra Shanghai og til Hefei, og så slutter vi af i Beijing. Og Hefei er nok den eneste destination, som I umiddelbart ikke lige har et forhold til, men det er Kinas svar på Detroit. Det er simpelthen en gigantisk produktionsbase i forhold til bilproduktion, i forhold til softwareudvikling, i forhold til quantum compute og mange af de nyeste og allerfremmeste teknologier i Kina, så er det i Hefei, det foregår. Og det er en by, som er provinshovedstaden i Anhui-provinsen, som ligger sådan stik vest fra Shanghai. Og der tager vi ind med hurtigtoget fra Shanghai efter de første 2 dage der. Og så har vi 2 dage der med en mega interessante besøg, hvor vi skal ud og besøge fabrikkerne og se det fremmeste inden for produktion blandt andet. Og så er planen som sagt også på onsdagen her, at vi skal ud og flyve med EHang. Vi skal i hvert fald minimum besøge dem. Vi kan aldrig love 100% hvordan programmet bliver, hvor meget vi får lov til. Det kommer også an på love og regler i Kina, hvor langt de er kommet med udrulning af det ene og det andet. Men det jeg kan love jer med sikkerhed, det er, det bliver en øjenåbner af karat. Vi forsøger at få så mange immersive elements, altså ting, hvor vi kommer ud og prøver og smager og ser det med i programmet, som det overhovedet er muligt. Hvis jeg skal tage det sådan lige fra start til slut, sådan kronologisk, så starter vi med introduktion i Shanghai. Vi har nogle virksomhedsbesøg den første formiddag. Efter det virksomhedsbesøg hos Xpeng og køretur med dem, hvor vi skal ud og prøve deres biler med Level 4 Autonomous Driving på gaderne i Shanghai. Og derfra så hopper vi på hurtigtoget 380 km/t stik vestpå ind til Hefei. Og der har vi så besøg inde hos NIO, hvor de har deres store produktionsbase. Vi skal se battery swap, alle de ting, som de har i deres teknologi. Efterfølgende skal vi besøge batterivirksomhed. Det er faktisk en virksomhed, som er delvist ejet af Volkswagen. Dagen efter besøg hos EHang, altså de her flyvende droner, og så har vi et sidste besøg, inden vi så dagen efter tager hurtigtog til Beijing, hvor vi har produktionsbesøg på fabrikken hos Xiaomi, og så slutter vi af om fredagen med besøg på hovedkontoret hos Volkswagen, og afslutningsvis Huawei, som er ledende inden for Autonomous Driving Operating System i Kina nu, og laver nogle af de absolut stærkeste komponenter til bilproducenterne. I øvrigt er Huawei meget infiltreret med den tyske bilindustri og leverer faktisk både til Mercedes og BMW og Audi og nogle af de store brands på operating system, og det kan være sådan lidt en underlig størrelse at forholde sig til, fordi vi har et billede af, hvad Huawei er for en størrelse, men de har så forandret sig meget og laver nogle andre ting i dag, og leverer faktisk til den globale bilindustri. Så det er meget interessant at slutte af med et besøg hos dem. Det er programmet, og det var den ultrakorte indflyvning til, hvad der foregår i Kina i forhold til udviklingen af elbiler, autonomous driving og det ene og det andet. Jeg tror, min tid er ved at være brugt. Er det ikke rigtigt, Jonas? Jo, tiden er ved at være gået, men vi har lige 4 minutter til nogle spørgsmål, der er kommet lidt ind, og så har Bo også lidt opfølgende. Så det tænker vi tager de næste 4 minutter, og så har vi Erik, der tager over, hvor vi lige opsummerer Kina-turen til sidst. Så jeg håber lige, I hænger på det sidste stykke tid. Men Bo, værsgo. Yes. Peter, kunne du lige sige en lille smule mere om, hvad får dem, der rejser med derud, hvad får de typisk ud af de her virksomhedsbesøg? Hvad er det, man får med derfra? Jamen, jeg tror måske, at det der for alvor sætter sig i folk, når man sidder der, det er, at man ligesom man virkelig begriber, for jeg har oplevet mange, som jeg betragter som virkelig kloge mennesker, som er super stærke på deres felt, og så kommer man til Kina, og noget af det, som man virkelig får en fornemmelse af, det er, hvor enormt stor skalaen på tingene er, hvor enormt hurtigt tingene foregår. Så det er nogle af de ting, som jeg synes, at folk de får med sig i forhold til at forstå, okay, det her det er faktisk nødt til at omfavne i en eller anden omfang, og det er sådan lidt det, som Kina altid er, den her sweet and sour. Altså, du får aldrig den perfekte cocktail, hvor det hele bare er godt.
Der er også noget bismag på en eller anden måde. Det vi bare på en eller anden måde er nødt til at forstå og acceptere, det er, her er der et pres i markedet, som forandrer nogle ting, og det er vi på en eller anden måde nødt til at forholde os til at embrace i bestyrelsen, i virksomhederne. Så jeg mener, at det giver dem en utrolig god forståelse af, hvordan skal vi så i vores forretning forholde os til det her, for at kunne træffe nogle smarte beslutninger og kunne drive vores forretning på en smartere måde, måske indgå nye alliancer eller alt muligt andet. Det er i hvert fald den feedback, som jeg har fået. Og det, jeg tror, der er vores helt særlige evne, det er at kuratere det her indhold, sådan at man rent faktisk får nogle insights, som virkelig har betydning. Vi accepterer ikke nogen standardpræsentationer nogen steder. Vi forsøger virkelig at få det kurateret, sådan der er en rød linje igennem de indsigter, der kommer i løbet af ugen på en måde, så man kan samle det hele og få brikkerne til på en eller anden måde at falde på plads. Og det er klart, at nogle af besøgene har mere relevans for den enkelte, afhængig af hvor man befinder sig henne, end andre. Men det samlede totale billede er med til at forstå, hvordan er den her Kina-faktor, der er i sektoren lige nu, og hvordan påvirker det os, så man ligesom kan analysere sig igennem det i forhold til, hvordan man skal drive sin forretning, skabe nye partnerskaber, lave nye alliancer, eller hvad man nu skal gøre. Så jeg mener, det giver nogle strategiske kort på hånden, som man ikke har, hvis man kun sidder og læser sig frem til det. Man forstår det simpelthen på en helt anden måde, når man har været i det og oplevet det. Jeg har lige fået et spørgsmål ind her fra Christian, som sidder derude og lytter med. Hvilke europæiske bilproducenter er i størst risiko for enten at blive opkøbt af en kinesisk producent eller lukke inden for de næste 3-5 år på grund af manglende salg og store udfordringer? Nu ved jeg godt, du ved jo mere om Kina, kan man sige, end om det europæiske marked, men har du måske alligevel et bud på det, eller kan sige noget om det? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg vil sige, det der jo er interessant ved det hele lige nu, det er, selvom vi ikke vil have geopolitik, så vil geopolitik æde os alle sammen lige nu, fordi det er det, der er toppen af agendaen, og det er det, der styrer det. Og derfor kan man sige, mange af de normale dynamikker, der er i markedet, de bliver på en eller anden måde bragt en lille smule ud af spil. Så på den ene side, så kan man sige, de europæiske spillere, som ikke har orienteret sig omkring det faktum, at Kina nu er blevet så dominerende en spiller og er nødt til på en meget forsigtig og klog måde at engagere sig i Kina og lave partnerskaber, samtidig med at du har en konkurrencesituation. Dem, der ikke evner at gøre det, de kommer simpelthen til at få meget, meget store udfordringer. Jeg tør slet ikke at tale om de amerikanske spillere, fordi de er langt bagefter. Altså, de er også meget bagefter det europæiske marked. Det, som jeg synes måske er meget interessant, som jeg kan frame det på en eller anden måde, det er, da jeg besøgte i oktober sidste år Volkswagen, der sagde deres direktør i Beijing, da vi gik ud, vi har haft et fantastisk møde, de var meget ærlige, fortalte ligesom, vi er et svært sted, men vi har lagt en plan, det er det her, vi skal. Og de tog os ind i det rum og var meget ærlige omkring det. Og så siger de, det som er interessant, det er vores indtryk, at alle de europæiske spillere, de har forstået dagsordenen. De har forstået, at vi har tabt første og anden runde, og nu skal vi catche up, så det er et omvendt catch-up game. Vi har den udfordring med vores japanske kollegaer, sagde han så, at de ikke alle sammen helt har forstået det, fordi de måske er lidt mere konservative i deres struktur. Og jeg tror måske, det i virkeligheden er dem, der er mest eksponeret. Fordi koreanerne, de har sådan set flyttet sig ret godt med, så det er nok mere de japanske spillere, som jeg personligt er bekymret for. Jeg skal faktisk til Japan i december måned med nogle andre bilfolk efter et arrangement i Kina, for ligesom at se, hvad foregår der også i Japan, fordi det er også mega interessant. Og der vil jeg også selv prøve at se, hvor er det, de står henne. Så jeg tror egentlig, at japanerne lige nu er dem, som er mest udsatte. Jeg tror faktisk på, at Europa på en god måde får løst det her pragmatisk, og også sikret, at produktion i Europa bliver en dagsorden, som er toneangivende, fordi det har vi virkelig brug for. Super. Tak, Peter. Og vi er lige ved at lukke af her, men jeg tænker, Bo, du afslutter af nu, og lige fortæller og siger tak for den her gang. Og så til dem, der vil blive hængende, så kan vi lige gennemgå turen en sidste gang, men ellers så er programmet slut om et øjeblik i hvert fald. Ja, jamen tak til dig, Peter. Det var super spændende at høre. Og jeg glæder mig i hvert fald til at komme ud og se det og opleve det, for jeg tror, du er ret, at man forstår det faktisk først for alvor, når man er der. Man kan have læst meget og set meget på skærmen, men det er bare noget andet at være der.
Og tak til alle jer, der har været med i dag og lyttet med, og jeg håber, at I har lyst til at tage med derud. Det synes jeg kunne være super, super spændende. Så ja, tak for i dag. Super. Og I kan jo blive hængende her bagefter, så gennemgår vi lige turen en gang til, men ellers så håber jeg, som Bo sagde, I får en rigtig, rigtig dejlig dag. Og nu kan vi lige se, om der kommer nogle spørgsmål ind. Og tak Peter, fordi at du vil være med. Ja, velbekomme. Kæmpe fornøjelse. Jeg missede faktisk en del, for jeg fik ikke rigtig vist den sidste slide, hvor jeg lige havde lidt omkring turen. Det kan jeg måske lige tage op nu, så dem, der bliver hængende, de stadigvæk kan få og den så med. Erik, så kan du eventuelt også lige supplere lidt der, så kan du bare tage over. Yes. Ja, bare lige hej til alle sammen. Jeg hedder Erik og arbejder som Program Manager ved China Experience, og sidder også med mange af de her praktiske ting i forhold til programmet. Og Jonas han har jo delt linket inde i chatten her også i forhold til tilmelding. Og der ligger en hel tilmeldingsside derinde, hvor I kan læse om alle de praktiske informationer i forhold til priser, i forhold til hvad for nogle virksomheder vi skal ud og besøge, hvor vi skal bo, alle sådan nogle ting. Og der er så også en tilmeldingsformular derinde, hvor I kan udfylde jeres information. Og vi kommer til løbende at opdatere siden med de praktiske informationer. Så gå gerne derind og følg med. Så jeg tror ellers er det blevet vist af Peter med programmet og så videre, men det kommer også til at ligge derinde. Så, men det kan være, at vi lige skal gå igennem programmet den sidste gang, Peter, hvis... men det kan vi godt lige gøre ultrakort, og måske også bare lige nævne, som det står på siden her, at der er et depositum på 5.000 i forhold til tilmelding, men det depositum kan man faktisk få refunderet, hvis det viser sig, at man ikke har mulighed for at deltage. Så man kan tilmelde sig og sikre sig en plads, indtil anden betaling forfalder i juni, og så er man egentlig omkostningsfrit ude igen, hvis man ikke kan deltage. Det håber vi selvfølgelig ikke er tilfældet, men det er bare for at sige, at det er den måde, vi gør det på. Så det er første mølle, der er 25 pladser, og vi tager ikke flere med, fordi så er der stadigvæk en fornuftig gruppedynamik i gruppen, og vi kan komme ind de steder, hvor vi ønsker. Så det er egentlig det, som er væsentligst for os i forhold til at sikre, at vi får lavet en rigtig fin tur. Og hvis jeg lige skal gennemgå programmet ultrakort igen. Nu snakker vi om indholdet før, og jeg nævnte de fleste af de ting, der er i forhold til indholdet. Det jeg måske bare kan sige omkring service setup og den pakke, der er omkring det, er jo, at vi har lavet de her ting i 20 år, så vi ved godt nogenlunde, hvornår man har brug for en vestlig sandwich eller et vestligt måltid. Men ellers så kommer I også til at få en indflyvning til kinesisk madkultur, fordi det kan være helt fantastisk. Vi ved godt, hvor man skal spise de gode måltider, god service, wifi i bussen, snacks og kaffe, når der er behov for det, og den slags ting, fordi det er et komprimeret program, hvor vi skal opleve og se og høre om rigtig mange ting på meget, meget kort tid. Og normalt får vi mange gange nye venner for livet, når vi er afsted, og vi er så koncentreret samlet over en uge. Så hvis I har bare en fli af interesse, synes jeg bare, I skal hoppe på og tage med, og I er meget velkommen til at kontakte både mig og Erik, hvis I har nogle praktiske spørgsmål. Nu er turen sat op sådan, at der står den, at turen koster 29.500, og det er så alt, der foregår i Kina, men uden flybilletten, så man kan selv vælge at flyve ind tidligere, eller hvordan man nu ønsker at gøre det. Der kan være forskellige behov på det område, men vi kan også sagtens supportere med løsninger på fly. Det gør vi også for mange af vores kunder, men det er ikke noget, I er forpligtet til. Og så måske som det sidste lige nævne, at det er jo en kæmpe befrielse for os, der har lavet Kina-aktiviteter de sidste 20 år, at vi for første gang i de her år faktisk kan sige, at man kan rejse til Kina uden et visum som dansk statsborger, for det kan man nu, og det har tidligere været en kæmpe hurdle for mange. De fleste har altid fået det, eller alle har altid fået det, men som udgangspunkt er der mange, der har været lidt utrygge omkring det, nervøse, og det er en lidt besværlig proces, og alle de der ting, og det slipper vi fuldstændig for nu, så det er bare henvend jer til os, eller skriv jer ind på formularen inde på hjemmesiden her, og så tag kontakt til os den vej, og så håber vi, at I er friske på at komme ud og opleve fronten af bilindustrien til oktober. Ja, og så lige her til sidst, så kan jeg også lige sætte kameraet på. Så siger vi tak for den her gang, og både video og link og information om turen bliver sendt efterfølgende.
så I kan catche op på selve webinaret her, vi har holdt, men også på, hvis I vil med ud i Kina og se, hvad der sker. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra jer, og ellers håber vi, I får en dejlig dag, og tak for i dag. Ha' det godt. Hej. Tak for i dag. Hej.